Okay, Per, vi er gået ind i en Champions League-uge. Hvis vi starter med at tale lidt om lodtrækning i jeres modstander, kunne det have været meget sværere? Nej, det kunne det ikke. Altså, Lyon, det er et verdensklasse hold. Altså, det bedste hold i Europa her har vundet Champions League de sidste 5 år. Så det bliver en ordentlig mundfuld. Det gør det. Ja, de har jo vundet Champions League de sidste 5 år. Så ja, de må være de bedste i verden. Hvad tænkte du, da I trak dem? Ud af de hold, vi endte med at kunne trække, der tænkte man både, åh nej. Men man tænkte også, det bliver virkelig en fed oplevelse at få lov at spille mod de allerbedste. Jamen, altså, jeg håber på, at de undervurderer os lidt. Men altså, det vigtigste er et eller andet sted, at vi går ud på banen med en masse mod, og selvfølgelig også noget tro på, at vi godt kan overraske. Vi må ikke blive for imponeret af dem. Altså, vi skal gå ud og prøve at spille vores spil og være dygtige med bolden. Det er et hold, som stadigvæk giver chancer væk, og vi skal se, om vi kan prøve at udnytte dem, og så skal vi prøve at se, om vi kan være lidt kompakte, lidt skarpe i defensiven også. Ja, det er jo noget med at have utrolig meget respekt for dem, men heller ikke så meget, at man bare går fuldkommen ned og lukker det helt ned. Men et er jo også at prøve at gå op og presse dem lidt, men noget andet kan også være bare at blive skubbet tilbage på banen, fordi at de er så dygtige. Så jeg håber, at vi finder en måde, hvorpå vi kan skabe nogle chancer i hvert fald. Kan I bruge den gode oplevelse, I havde mod Vålerenga derinde op til de her kampe? Ja, det kan vi helt klart. Altså, det gav rigtig meget, både det der med, at vi virkelig fulgte en gameplan. Ja, næsten helt perfekt. Og også bare den oplevelse, ligesom bare socialt, at ligesom at lykkes på den der måde og fejre det. Det har helt sikkert givet noget til holdet. Tjengel Amti, hun scorer, hun sætter den op i nettaget, og kæmpe jubel. Og stor krammeri selvfølgelig dernede på grønsværen. Det kan ikke være anderledes. Brøndby er videre til 8. i Champions League. Se lige de her scener. Det er jo helt fantastisk, at Brøndby får slået de norske mestre ud via en straffesparkskonkurrence. De var helt ude i tårne undervejs og havde næsten ikke noget håb at klynge sig til, men de er altså videre. Vi skal gøre alt for, at når vi kommer til Brøndby Stadion, at der stadigvæk er noget at spille for. Vi ved, at Lyon er et hold, der kan score rigtig mange mål. Så det kunne være rigtig rart, at når vi har returkampen her om en uges tid, at der så også stadigvæk er noget på spil. Så det vil vi gøre alt for.